Hej YouTube. Det her det er en lille infovideo om Freshero, vores nye kanal, vi lige har lavet. Vi sætter links til vores andre kanaler, vi har haft, og til nogle andre kanaler, vi stadig har, men vi ikke sådan rigtig bruger, så vi vil være seriøse ved de her videoer, men vi har planlagt sådan også at lave sådan useriøse og sjove videoer, fyldt med skæg og ballade, for eksempel Fresh News, som er lige på vej. Den kommer nok før den her video kommer ud, men I skal bare lige vide, det er det inden for videoen. Så I skal bare lige vide nogle få ting. Hvad har vi så planlagt til det? For eksempel, jeg havde også tænkt mig sådan lidt som en Sims 3 Let's Play eller et eller andet. Men I skal bare lige vide, at vi kan altså ikke spille sammen, fordi der er gået lidt galt. Vi kan stadigvæk ikke lige helt finde ud af det, så hvis I har nogle idéer til, hvordan vi kan spille sammen, vil det være awesome. Virkelig. Ja, for eksempel, det her, det er min Hamachi venneserver, hvor det er, jeg vil være sammen med mine venner og lave nogle sjove videoer, for eksempel til nogle kanaler, som vi stadig har. Men den her er det kun med mig og Sille. Så der er ikke noget. Der er for det meste kun nogle få gæster i nogle få videoer. Det er ikke så tit, vi har gæster. Ja, måske dem, men det er også bare på grund af, at det spiller mest Minecraft. Det kan godt være, at vi måske bare spiller nogle gange for os selv i et andet spil, i en offentlig server et eller andet sted. Det er godt, at vi måske kommer til at møde hinanden i virkeligheden, og vi så lægger nogle få videoer ud. Hej Gris. Ja, det er egentlig vores planer til Freshero. Vi er sådan lidt Minecraft noobs og alt det der. Men I skal bare lige vide, at det er vores planer, sådan spil og let's plays, og måske sådan lidt ligesom Gamecraft eller andet sådan. Vi laver også nogle gange nogle lyn-highlights, eller bare nogle highlights. Ja, men så er det jo dig, der skal optage på grund af mit Skype-driller. I skal bare lige vide... Jo... Nå, ja, på den måde. Ja. Jeg havde også tænkt mig måske, hvis jeg havde nogle venner på besøg fra min klasse, vi måske lavede nogle Let's Draw, eller Speed Draw, eller et eller andet, som vil... Fra jeres idéer, så vil jeg lave nogle videoer. I skal bare skrive noget i kommentaren, hvilke idéer I synes, vi skal spille, eller lave, eller lege. Men I skal bare lige vide, at vi bor i den anden ende af Danmark fra hinanden. Hun bor i Jylland, jeg bor i Sjælland, så vi er sådan en del væk fra hinanden, så vi kan ikke sådan lave et kameravideo udenfor, hvor vi er to sammen. Det kan vi altså ikke love jer. Ja, men jeg siger bare, at vi kan så ikke love jer, at vi er sammen i en video hele tiden. På grund af... Ja. En dag, hvis vi er sammen i nogle dage, så vil vi nok lave mange videoer sammen, så det var, vi kunne love at give lidt update til vores... Ja, vi har været sammen 5 gange på sådan en måde. Ja. I skal ikke tage det på den måde. Vi er bare BFFs, der elsker at lave sjov og lave skæg. Så... Ja, også min. Så I skal bare lige vide, at det her det er bare infovideo efter en anden video, der hedder Fresh News, som er skæg og ballade. Håber I nyder vores videoer. Siger til jeres venner, kom og se den her kanal. Den er så fed. Og jeg har tænkt mig at lave en Facebook-side til os, og en masse andre sider. Ja. Men vi kommer også til at lave nogle challenges, og det challenges det er for eksempel Cinnamon Challenge, eller Chubby Bunny, eller et eller andet, som I måske gerne vil have, vi skal lave. Så bare skriv ned i kommentaren, hvad det er, I gerne vil have.
husk at like, del og subbe til os. Så håber vi bliver lige så populære og fantastiske som Gibbocraft eller Quidditch Brothers eller et eller andet. Så giv os god favorit og I skal, hvis I gerne vil have, at vi skal lægge flere videoer ud, så skriv det til kommentaren, på grund af det kan godt være, vi kan finde på at glemme, på grund af, at nogle gange så har vi det for sjovt, og så glemmer vi alting, og så kommer vi bare sådan midt ud i ingenting, og bare har det sjovt. Men ja, det er bare vores tidsplan og planer til den her kanal, og vi ses næste gang. Hej hej. Stop helt, ja. Ja, det skal nok komme det helt der. Men støt os i vores kanal, del til jeres venner og sig til jeres klasse, den her kanal er bare super god, lad os se noget mere, kom så. Ja. Og bacon. Så ja, vi ses. Hej hej.